Velkommen til Gustavs gode tips, og nu skal I høre om de værste turn-off, som jeg har oplevet. Hvis du er spise en restaurant et fint sted, altså jeg går kun på fine steder, ikke? Så hvis folk de sådan lige pludselig tager de sådan den der pind, så renser de tænder, og så står de og kigger på den, og så spiser den. Det er vildt ulækkert. Eller hvis de er hjemme hos dig, så lige pludselig siger de, må ikke lige låne toilettet. Og så bruger de bare toilettet, så kommer du bagefter ud på toilettet, fordi du skal gøre dig klar, og så lugter der bare B, og så tænker du bare, wow, hvis han lugter sådan, hvordan lugter så ikke sådan, hvis man er i seng med ham, altså puha. Nej, men det er alle de tips, jeg kan komme med, sådan turn-off tips, som man kan kalde det for. Det var bare det.